Hej, jeg hedder Jeppe, og jeg kan rigtig godt lide at rejse. På grund af de ting, man oplever, de kulturer, man møder. Jeg synes, det er fedt at komme væk hjemmefra og presse sig ud i situationer, som man ikke er vant til. Og bare finde ud af, hvordan det hele fungerer, lige når man står i et land, hvor de ikke taler engelsk. Og prøve at finde ud af det hele. Øhm, Jeg er selv lige kommet hjem fra en 5 måneders backpackertur med en af mine venner, der hedder Jakob, som sidder i kørestol. Og vi havde mange forventninger og var faktisk også lidt bange for, hvordan det skulle gå med at rejse med en kørestol. Men efter vores tur her, så ser jeg ingen problemer i at rejse med en kørestol. Folk var så flinke, hjælpsomme ude i verden til at give en hjælpende hånd, når kørestolen sad fast, eller Jakob han skulle bære os op i noget, fordi der ikke var tilgængelig for en kørestol. Så for mig at se, så kan alle rejse. Og jeg synes, alle skal tage ud at rejse, da det er det fedeste, man kan opleve i sit ungdomsliv. Ja, det var det. Hej.